gerne bede om en müslibolle med smør og ost, og så vil jeg gerne bede om en ismatcha på havremælk. Er der noget af det? Nej. Det er skovbær. Det er så spændende, det her. Det. Ja, det er for andet. Nej, jeg kunne godt spise det. Du skal have en hende. Kom, prøv. Det var hurtigt. Er det samme med den her? Og så skal jeg også bede om en krasser. Det kommer også.
kan ikke hænge ud. Dem er bare lige så 20 sider. Cloud-baseret, så det vil sige, at man kan også... Ja, det er cloud-baseret, basically, og det bliver hacket. Okay, hvor det her ikke... Ja. Vi kan også bruge som tidsgrundsætning i paragraf 14, principperne i køkkenloven fra fjasseriet, og så bare der helt skidtet, inklusive min jakse. Men hvad er det, I skal forberede? Altså, det er til seminaret i mandags, eller hvad? Det har vi forberedt. In a national legal order, national legal system, that's... An example is the delimitation of territory, which is very important. Of, when in terms of explaining, make clear that in...
Selv den næste semester. Og så kan man for eksempel møderne. Vi er jo nærmest lige begyndt, ikke? Så kommer vi igennem, når vi har den sted i bier. Det var bedst nummer 3, ja. Det gør det jo, at man har forstået det der, men det kan forstå. Det er ikke det, der er afgørende, ellers. Det er jo ikke fordi, at man... Hvis man klarer sig dårlig evolutionsret, så er det jo ikke fordi, at man ender på gaderne sammen med flasker. Altså, det er jo ikke der, hvor vi er. Mens vi så til undervisning, ikke? Mm. Måske lidt faktisk, ikke? Jamen, jeg tror, jeg tager den her. Ja, han havde PowerPoint.